velkommen til. I dag der skal vi lave en chokoladekage med fyld. Og til den der skal du bruge nogle sammenpiskede æg og noget sukker, noget vaniljesukker, noget bagepulver, hvedemel og kakaopulver. Noget smør og noget frisk presset citronsaft. Vi kommer sådan op i brækket. Ja. Og vi denne her skal sukker det op i. Hvad skal mere op i? Æg. Yes. Og hvad mere? Vaniljesukker. Ja. Og altså, hvis man ikke synes, at man gerne vil have vaniljesukker i, så kan man også bare lade være. Det er ikke en nødvendighed. Og så skal det piskes hvidt og luftigt. Og imens at æg, sukker og vaniljesukker bliver pisket, så blander jeg lige tørstoffet, altså bagepulver, kakaopulver og hvedemel. Og mens jeg pisker ægget, så tænder min lille søster lige ovnen på 180 grader varm luft. Nu er æg og sukker og vaniljesukker blevet pisket hvidt og lækkert og luftigt. Så skal vi have smør og citronsaft. Og smøret det er rimelig blødt. Så har vi også fået pisket smør og citronsaft i. Så skal kakaopulver, bagepulver og hvedemel vendt i. Når den så har sådan en her, sådan lækker cremebrun farve, og også sådan en rigtig fin konsistens, så skal den op i en form. Og der har vi taget noget bagepapir og så klippet det ud, så har vi lagt det ned i bunden, fordi at den vil ikke så gerne stiv eller gå fri af bunden. Så det kan være sådan en lille fif, man kan, for ikke at ødelægge bunden totalt. Men den skal op i, og nu er kagen så blevet smurt ud i formen. Og så skal vi bare have den op på en bagerist, og så ind i ovnen i 20-25 minutter. Til vores kage, der skal vi så også have noget overtræk. Og til det, hernede i skålen, der har du marshmallows eller skumfiduser og noget olie. 4 spidseskåle. 2, 3, 4. Og så skal det her ind i mikroovnen, og så skal det smelte. Så har det her skumfidus, olie, vand har været inde og smeltet ind i mikroovnen. Og min veninde er også kommet. Hej. Og så skal vi have flormelis fyldt i, indtil den har en mere fast form end det her. Så er den her blevet så stiv, så den kan komme ud på bordet. Og så skal den æltes. Så er fondanten her blevet fast. Og den skal lige lidt på køl, fordi den er stadigvæk sådan lidt kold. Men man kan ligesom se, at den kan strække sig lidt, ikke? Så har vi også fået lavet frostingen, eller fyldet, færdig. Det har jeg ikke lige en video på, men jeg skal nok skrive ind i opskriften, hvad du skal bruge. Så har vi lagt toppen nederst, og bunden øverst. Ja, bunden øverst. Starter bare lige med at sprøjte det sådan lidt ud rundt, og så bagefter tager jeg en palet, og så lige en palet. Så skal toppen på kagen ud fra kølen. Så skal vi have den smurt op. Jeg vil også sige, at
altså den skal være helt glat. Altså der må virkelig ikke, altså den skal være sådan helt kantet og fin, ligesom den er her. Sådan helt lige også. Fordi at hvis den er sådan buet, så kan det godt være svært at rette ud i fondant. Så skal vi ligesom have vendt fondanten om, så man ligesom sådan tipper den rundt. Wow! Og det her, det er noget af det lidt mere svære. Nej. Så vi starter lige med at koncentrere os om toppen. Okay. Altså det øverste, ikke? Det går lidt. Skal vi lige skære det her? Og der ligger man det sådan godt tæt indtil. Og så er det så sådan siden af kagen. Og det skal jo så også ligge godt indtil. Og det er jo så også rimelig vigtigt, at det så ligger fint og godt. Så skal vi lige skære det her af. Ja, det er overflødigt. Sådan. Ja. Og så kan man bruge det her overflødige fondant til at dekorere kagen. Så ligesom have fat helt ned i bunden. Og så bliver det. Så får jeg lige lidt. Sådan. Så er det der super. Sådan der skal den serveres.